hvad skal jeg sige? Hej, vi skal lave sådan noget, hvor vi skal prøve at ramme overlægger. Og så skal vi se, hvem der først skal ramme den 10 gange. Den har vundet. Så går vi i gang. Mille. Ja. Okay, jeg starter. Huha. Kan I se mig? Sådan. Jeg skyder nu. Mille. Herovre. Så følger du bolden, ikke? Ja, bare kig hen til mål. Jeg skal tale noget til kameraet. Det er Egon, der skyder. Hvor målt? Og satan målt henne. Satan, hvor målt? Jeg kan ikke finde målt. Jeg kan ikke finde målt. Nå. Vi skal vende den vej. Hallo, hvor målt henne? Satan er målt. Find der bolden. Okay, satan, mand. Prøv lige at kigge. Rammer jeg mål? Ja. Okay, godt. Er klar? Fyr. Puha. Og så- Egon, han kan ikke skyde godt. Ja. Ja! Sådan! Ak, nu holder du den. Satan, mand. Bare fyld. Bare hen med målet. Er I klar? Så er det mig, der skal skyde. Jeg har med den lorte fyr. Ikke? Ja! Det der, det er mig ikke rigtigt. Sådan! Der kommer Egon. Så skal Egon til at skyde. Hvor skal det være? 2-0! Jeg ringer af Egon. Okay. Sådan! 2-1! 2-1, mand. Så er det ham Klar, det er der. mig, der skal skyde. Bum! Jeg skyder bare her. Du rammer. Lort! 2-1. Det var ikke godt. Så er det ham her. Der skal skyde et lækkert skud, ikke? Du har været mis. Jeg bare blive til 2-2. Buh! For satan! Så røg den bold væk. Vi finder lige en ny. Vi tager den lige med. Ej, det er lige meget. Vi finder bare en ny. Kæft, mand. Lige meget. Vi tager bare en ny. Kæft, nej, ikke den der, men vi tager... Jeg tager lige om mig, mand. Ja, han tager lige en nummer. Vi tager lige om mig. Skyd nu, mand. Den kører. Ja, mand. Jeg vil lige have noget tid. Kom så. Den her kan ikke lade være med at ramme. Det er sgu en stolpe. Kælder det ikke? Nej, det gør det slet ikke. Pis. Uniform. Prøv at se hans uniform. Han har sådan en klam uniform, ikke? Synes I ikke også det? Du skal bare skyde til røven. Det mener jeg. Ham der, han skal skyde til røven. Nej. Jo, det skal du. Nej. Bum. Satan! Prøv at se ham der. Han er den klamme. Der. Så er det ham, den grimme Egon. Det er mega god Egon. Den er god til at skyde. Ej, der står stadigvæk 2-1. Vi tager sgu en ny bold. Den der gider vi ikke. Skynd dig lidt, ikke? Ja. Jeg tager sgu ikke den. Ej, den der kan vi sgu da ikke ramme med. Nu må man gerne loop. Nu looper vi. Er I klar? Nu looper vi sgu. Det mener jeg. Et. 2. Det er så vigtigt, at han er brændt. Den her bold. Den er for dårlig. Ah, Du rammer ikke. Du må ikke ramme. jeg har fandme bare ramme. Det mener jeg seriøst. Ja. Og hvad så? Det er sgu også bare ren. Nej, det kan du nu. Hold kæft, hvor er det flot. Det er så flot. Det er så flot. Det er jo seriøst lort. Jeg vil også skynde dig lidt.
Jeg skal lige se noget. Satans, den er lang. Der er allerede gået 5 minutter. Ja, ja. Vi tager bare tiden. Vi trækker tiden ud. Undskyld, den bliver lidt lang. Ja. Det skyd nu. Det der. Hov. Ej, vi tager med bare nu. Det er bare buh. Satans. Du ser sgu som en ambulance. Hvorfor gør du det? Bubulubulu. Jeg har skruer. Nej, du Nej, har. jeg har rabarberlægger mine. Satan! Bum, ja, man. Så får du Det der, lige. det var lort. Prøv lige den. Bulu. Sådan. Au! Der står 2-1 til dig. Ikke? Jo. Fucking lort, mand. Det der, det var lort. Ej, lad ham. Tidsmand er blå. Du får bare. Ham her, han er lækker. Ham her, kan du se ham? Ja. Ja, han er lækker. Han er grim, seriøst, det mener jeg. Ham der. Prøv lige ham her. Han er lækker. Ej, han er ikke så klam. Hvor er jeg henne? Satan. Nå der. Hej. Hvor har jeg ramme? Nej. Jeg kan få føring. Det tæller ikke. Der er god kort. Hvor det der? Vi spiller sgu ikke med kort. Han har bare at misse. 2-2. Ah, 24. 2-2. Her. Det der, det var seriøst. Mega Han vigtigt. bor på Ådtossen nummer 3. Er det ikke bare et klamt navn? Jamen, der er en bordskutte på Ålundsvej. Ja, det er en lækker vej. Det er det så lige ikke. Prøv at kigge her. Så. Kæft, det er jo lort. Ej, hvor god den der. Ej, det var den så lige ikke. Nej, den var sgu ej. Nej, den var ej. Den var slet ikke bedre end mig. Du kan ikke engang ramme. Jo, nu rammer jeg. Nej. Nej, det gør du sgu ikke. Kæft, det gør du ikke. Nej! Det er for lækkert. Ej, det er fandme en selvhenter. Nej, det bliver ikke til en stillende. Ja. Prøv at se, han er langsom. Han er så langsom. Det var så et ringhop. Jeg ringte der. Så skal vi se. 3-3. Ja, det er vigtigt, mand. Alt for dårligt. Ej, det er vigtigt. Nej, det er værst. Vigtigt. 3-3. Vigtigt. Ja. Pis. Altså, Nu kommer ham der, den klamme der skide. Ham her, der står her, han er for lækker. Tak. Jeg glæder mit fod. Prøv at se ham her. Han brænder. Er klar? Nej! Satans! Nej. Jeg skulle da lige have bold. Okay. Nu har jeg bare ramt overlevet. Så er det godt. Så er hvor ring det var. Det var seriøst mega ring. Det var bedre end dig, mand. Tag den. Er I klar? Du rammer, Klar, guys. du rammer ikke. Er I klar, drenge og Du piger? rammer slet ikke. Du rammer ikke. Jeg tror du væk. Nej. Virkelig? Prøv at se, hvor ring det der er. Alvor gør du ikke med. Nej. Eller har vi ikke også haft eller hvad? Nej, jeg ramte også der, og der sagde du dig ikke. Hold da kæft, man. Jeg var lige ved at blive ramt i knolden. Jeg skal lige sige noget. Den, der taber, bliver fandme skudt i røven. Det gør han. Og vi starter med den der bold. Jeg vil skrive, hvis jeg får en. Og man skal også have en gris. Ja. Han får 3 slag i røven. Nej. Og 1 skud. Så skal det sgu være dig, der skal ned. Ej, det er dig. Jo, det er dig. Du taber. Du taber. Du taber. Ha! Au, for satan. Bare så jeg ved det, han skød mig i røven. Det var sødt. Er du sådan en lille baby? Så. Kig
Nu er han på mål. Perfekt. Nej! Fuck! Nu er der ingen flere, der kan spille. Mille, gå væk. Lille! Så væk! Nej, fordi far skal tale med jer. Skal han? Nej. Så prøv at sige, at han skal komme. Vand. Så kan du sige, at han skal komme herud. Nej, han siger, I skal komme derind. Hvorfor? Okay, prøv lige. Vi venter lige lidt. Prøv lige at... Ellers kan I ikke hælde bolden. Far, hvad er der? Axel, han skal til hjem, og I skal gå over og hente den bold. Lukas, kom her med telefonen. Hej.